Svenstrup Sportfishing fra Ystad her til morgen. Sejler vi ud af havnen så langsomt. Målet er selvfølgelig at fange en laks. Noget om, hvad det er for nogle fisk, vi skal ud og fange i dag? Jamen, nu er det jo lige i Sydsverige her, det er højsæson for laks, så vi skal ud og prøve at se, om vi kan fange en laks derude i dag. Der. Så det er jo blevet super godt vejr og høj solskin, og ja, så det bliver en super dag på vandet. Og hvad er det, vi fisker dem med? Vi skal finde, hvad tænker du på, blinkene? Ja, blink og... Ja, lige præcis. Nogle forskellige blink, som i forskellige størrelser og farver, for lige at se, hvad de vil have. Så... Det er ved at være frokosttid, og fiskene de lader lidt vente på sig. Men hvad gør det, når sin mors hjemmelavede falafel med? Så godt ud, ikke? Så tak, mor. Og velbekomme. Så er klokken cirka 12. Og så er der sgu fisk på. Jeg ved ikke, om man kan se det hjemmefra, men den ligger cirka 100 meter ude, 120 meter ude. Ej, 140 er det faktisk. Og Jan er lige så langsomt ved at få stangen. Stængerne ind. Det er spændende. Åh, den er flot. Bare rull dit. Du er 20 cm fra at flyde. Lidt hen mod mig. Lidt hen mod mig. Lidt hen mod mig. Lidt langt hen mod mig. Ja, lidt mod mig. Lidt mod mig. Ja tak, så var der cirka 70 cm laks, og Jan han fortæller, at den tog cirka 4 meter nede på et blink, så det var jo slet ikke skidt på sådan en dag der, så jeg vil sige, det er ikke den dårligste mand, der jeg har haft i år. Tak for det, Jan. Perfekt. Det er lige sådan, at du blev lakserskipper, der sejler ud fra Ystad af. Jamen, jeg har jo fisket det her i 30 år, og allerede for mange, mange år siden, så ville jeg gerne prøve det og have folk med ud. Og så for 5 år siden, der stod jeg i en butik, det var jeg lidt træt af. Og så den her båd, der til salg. Den havde alle sikkerhedsgodkendelserne fra Søfartsstyrelsen og Tjenesten og så videre og så videre. Så der var en masse hurdler og en masse ting og sager, jeg lige kunne springe over ved og købe den her båd. Jeg tænkte, nu skal jeg prøve noget nyt i mit liv, og så købte jeg den simpelthen. Så er vi kl.
klokken skulle 6:30, og turen lakker så småt mod enden. Det har været en super fed dag med et virkelig fedt vejr. Prøv lige at tjekke den her udsigt. Ej, det er lækkert, ikke? Men vi må også erkende, at det bliver ikke til mere i aften. En enkelt laks er det bedre til i dag på lidt over 70 cm og små 4 kilo. Generelt har det bare været en rigtig god oplevelse at være herude sammen med Jan. Så jeg kan sgu godt anbefale det til andre, både alene og sammen med nogle kammerater. Men jeg lukker herfra. Vi ses en anden gang. Hej du!